kiss for you. Hallo Emil. Hej Mikkel, ved du hvad jeg godt kan lide, hva'? Nej, hvad kan du godt lide? At du ligner Bambi på glat is. At jeg ligner Bambi på glat is? Ja. Men du synes, at jeg ikke kan stå på is ordentligt, eller hvad? Whee! Så har vi lige en swimmingpool. Ej, sikke et syn, jeg fik der. Hej, hallo Emil, jeg har lige lavet den her isbane. Så står jeg der og får dig sådan. Prøv lige at gå derned. Så ser du bare mit hoved heroppefra. Ja, det er... Ja, oj, du har lidt skæg, men det... Ja, okay, nå. Er det stadigvæk de samme to, Mikkel? Ja, det er det desværre. Ej, hvad? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at gro et tredje skægstub. Hvad med mig? Du har hele din hage dækket. Ja, okay. Men velkommen til jer derude til den her video, vi skal i dag. I har nok allerede set det på titlen, men det er endnu en gang Lucky Block-tid. Vi smed jo en Lucky Block video op her forleden. Og det er lang tid siden vi har spillet Lucky Block. Er det ikke det, Emil? Ja. Ja, og prøv at se, jeg har lavet nu. Ej, Emil. Ej, har du lavet et E? Ja. Okay, nå. Men det ser ud til, at I rigtig godt kunne lide det. Vi elsker også selv Lucky Block. Så og ved I hvad? Der skal der endnu en video op. Grunden til, at vi ikke har lavet Lucky Block så meget mere, det er fordi, at der ikke var kommet nogle nye Lucky Blocks. Men ved du hvad der er nu? Der er kommet rigtig mange nye Lucky Blocks. Så mange sindssygt. Så nu skal vi lave en masse flere af dem. Yes. Og det håber vi. Altså, I må meget gerne smide et like. Kan vi ramme 1000 likes? Tusinde, ja. Tusinde. Hey Mikkel. Ej, men, ja. Kan du se, hvad jeg har i hånden? Kan du se, det er en guldmønt? Ja, det kan jeg godt se. Kan du se, det er en guldmønt? Ja. Vil du have den? Ja. Værsgo, Mikkel. Emil, det er bare en solsik. Ej, jeg troede, du faldt for den. Ej, men inden vi lige starter, så vil vi jo gerne lige sige til jer, at I skal huske, at der her på fredag... Det vil sige i overmorgen, altså den 23. november. Ja, her i overmorgen, der er der Black Friday, så det vil sige på vores hjemmeside, triagaming.dk, også på vores Minecraft-server, der er der altså utrolig lave priser på alle de ting, vi sælger. Så det altså, vil sige, man sparer rigtig mange penge, hvis man kunne tænke sig at købe det, og det er den eneste dag... i hele året, at vi har så store rabatter. Ja. Altså, at man kan spare så meget. Så hvis man endelig kunne tænke sig at købe, så vil vi nok anbefale at gøre det der. Men det bestemmer man 100% til. Lige præcis. Men i hvert fald, så er der link nede i beskrivelsen til vores hjemmeside. Så kan I jo hoppe derind og så se, om der er og nogle fede trier ting. Og til vores Minecraft-server. Ja. Ui, og der kommer jo også nye trier ting ud. Ja, der kommer nye ting ud. Ja, men det må I jo hoppe ind og se der. Så tjek det ud. Og de bliver nok solgt rimelig hurtigt, så man skal være hurtig. Nå, Mikkel, se. Ja, okay. Det er vores Lucky Block. Emils kiste. Okay. Ja, det er min. Hvad med min? Hvor Mikkels kiste må han? Prøv at stå lige foran dette skilt og gå 10 blocks til siden og kig. Altså sådan her, altså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Altså, Emil, den slutter jo bare her. Altså, det... Hvad er det her? Det er Bent. Nej, ved I hvad? Jeg, der ser med, kan I ikke godt skrive et navn nede i kommentarfeltet til, hvad den her skal hedde? Skrive et navn til et skilt, Emil. Nej, Emil! Du må ikke smadre ham. Eller hun, eller hende, eller det. Okay. Okay, jeg der ser med, skriv et navn til den der nede i kommentarfeltet. Så prøv at skrive et navn, så må vi se, hvor mange af jer, der skriver et navn. Fordi jeg tror ikke på, at der er... Ja, det tror du jeg simpelthen... tror ikke på, at der er nogen, der skriver det? Jeg tror ikke på, at der er nogen af jer, der skriver et navn til et skilt. Okay, jeg der ser med. Please gør mig den tjeneste at skrive et navn nede i kommentarfeltet. Okay, nå, men i hvert fald, så... Emil, hvor er min kiste henne? Altså... Ja, jeg har din ting sådan der. Nå, okay. Jeg tænkte lige måske. Og den her gang har jeg faktisk været ærlig, fordi du har fået Lucky TNT-bloksene. Ja, jeg skulle også lige til at se, Emil. Og det er fordi, der var åbenbart nogen, der synes du skulle have dem. Ja, der var mange, der synes at jeg skulle have de gode. Så nu åbner jeg en unlucky en lige ved siden af dig. Nej, ikke lige med mig. Nej, det er Sofia. Emil, oh my god, den tæller ned. 7, 6, Emil, Mikkel, vi skal væk. Også væk. Vi skal væk. Jeg gemmer mig under vandet. Det er altid godt, har jeg hørt. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Der er Sofia angreb, Emil. Sofia attack. Hvad sker der noget? Og så slemt var det da heller ikke. Wow. Jeg troede lige, at hele verden skulle til at eksplodere, så jeg hoppede bare ned i vandet og alt muligt. Ah, det var også en stor eksplosion. Åh, ja, okay. Så. Det var okay. Det var okay. Nå, så åbner jeg en af mine heldige nogen her. Lad os se. Den der. Oj, den fede.
det her. Emil, det her, det er virkelig min yndlings Lucky Blocky. Jeg har lige åbnet. Det, Mikkel, det er min yndlings Lucky Block. Nå, Tintin? Ja. Ja, det kan jeg godt. Det er Emil. Nej. Hvad betyder de der sekunder nu? Kig derop, Mikkel. Jeg tror, det er en missil, der er ved at nærme sig jorden. Nej. Hvor er det sindssygt? Mikkel, det skynder mig væk. Det er en kæmpe missil, det der. Det er ned under vandet, ned under vandet. Mikkel, ned under vandet. Nej, jeg skal ikke ned under vandet. Jeg skal bare væk herfra. Oh my god. Hvor stor er den der? Den er kæmpe. Oh nej. Åh gud. Hvad sker der? Nå, der sker ingenting, Emil. Det var en fuser. Er det ikke det, man kalder det? Er du sikker? Det var en god gammeldags fuser. Nej, okay, det er det ikke. Emil! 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 Jeg kunne mærke noget der. Hvad? Ej, Crash den? Lag? Mikkel, jeg røg ud af din verden. Okay, lige vent, jeg prøver lige hurtigt at gå i kreativ. Det her, det skal lige ses op fra. Hvor er det sindssygt. Emil, vi skal ikke flere sådan nogen der. Ikke flere. Jamen, det var da ikke med vilje. Jeg åbnede bare en Lucky Block. Hvor er det sindssygt. Okay, Mikkel, jeg tror, når der kommer sådan en, så skal vi skynde os væk. Ja, altså what? Det var... den har spredt så meget. Det var... ej, hvad? Det er helt herude. Nøj, Emil, prøv lige at følge efter mig. Jeg tæpper lige til dig. Det er jo over hele verden, mand. Ej, Mikkel, det er over det hele. Det er jo seriøst over det hele. Det er også helt herude. Det er jo helt herude. Okay, jeg hopper ned her, og så kører vi videre. Sådan der. Perfekt. Hvad var det der? Ui, nej. Ikke fair. Okay, øj, hvor ikke... jeg elsker den her Lucky Block. Ja, selvfølgelig elsker du, Emil. Du kan godt lide TNT. Hvad er det der? Nej, Emil. Nej. Emil, stop. Hallo, Emil. Det er min villager. Sådan der. Og så sådan der. Mikkel? Emil, hvor er jeg henne? Nej, det er ikke før der. Emil, hvor er jeg henne? Ej, er det sort inden ved dig? Nej, Emil, jeg er fanget i noget, der ligner nether. Emil, hjælp mig. Hjælp mig. Ej, det her nether, det er sjovt, jeg prøver. Ja, nu er du fanget med mig hernede, så. Hej. Nej, Emil, det må du ikke. Emil, jeg beder dig. Emil, jeg er helt i hjertet. Så skal du give mig en Lucky Block. Okay, Mikkel. Okay, vi skal finde ud af det her sammen. Ej, Emil, nu er du det eneste lys i rummet. Emil, bliv ved med at brænde. Emil, bliv ved med at brænde. Ej, det er lidt sagt. Nu bliver det mørkt. Tak, Emil. Men Mikkel? Ja? Det er fordi, den her kuppel her... ja? Det er en meteor, der landede lige oven i dig. Ej, var det? Seriøst? Var det en meteor? Jeg ved, Mikkel, grunden til at grine, det var fordi, jeg var i chok over, at du overlevede. Nej, var det? Jeg så bare meteoren nærme sig jorden, og så røg den lige over i mig. Okay, ej, du kan også godt se. Hvad? Den landte bare lige om for mig. Og så var jeg bare inde i den. Ja. Okay, jeg tror, det betyder, at jeg åbner en af de nye Lucky Blocks. En Code Lucky Block. Lad os prøve at se. Den tager lidt længere tid om at hugge, faktisk. Hvad fik jeg der? Jeg fik Code Material. Kom så. Yep. Ej, hvad? Hvad er det, jeg er blevet med for? Code Material. Nej, Mikkel, det er fordi, jeg kom til at give dig noget forkert. Okay. Jeg har kommet til at give dig en code block. Nej, det vil jeg jo heller ikke have. Og ikke en lucky block. Jeg giver dig lige mail. Giv mig en code lucky block. Er det ikke det, de hedder? Nej, de hedder faktisk Google block. Hvad var det der? Future pickaxe? Okay. Sådan her, Mikkel. De er også meget sejere af dem der. Den er hurtig, den der. Okay, hvad? Her, prøv at se der. Okay, Lucky Block Programs. Okay, så det er sådan en. Det er med Google Chrome og internet, der slår vi til det. No way, prøv at se. Oh my god, en gauntlet. Hurtig på Google. Nej, Emil, Emil, det var ikke meningen, det der. Få mig lige derhen igen, tak. Sprang du mig lige i luften? Okay, det der, det... Oj, Emil. Prøv at se, om du kan finde mig. Okay, det kan du godt.
Ej, jeg sprang lige mig selv i luften. Okay, Emil, vi må ikke skade hinanden. Vi må ikke skade hinanden. Stop, Emil, vi må ikke skade hinanden, fordi så skader det vores armor. Oh, Emil. Hvad er det der? Vil du prøve at se, hvad det er? Ja. Hvad er det? Er en bazooka. Hvor røg du hen? Oh, ej, hvad? Ui, Emil. Nej. Niks. Emil, vi er ligesom ikke startet endnu, vel? Ej, Emil, jeg... okay. Emil, nej. Vi må ikke dræbe hinanden, okay? Super. Jeg tror bare, vi skal fortsætte. Det tager lige lidt lang tid for os, det her, Emil. Åbenbart. Så der... hvad var det? En hammer? Ej, jeg har fået nogle hoveder. Sindssygt. Hvad er det? Ej, en kage. Hey Mikkel, hvorhen er du? Jeg er lige herop. Ej, den er heller ikke helt dum. Nej, Emil, det var min Google-kage. Åh, tak. Så der, hvad er det? Emil. Ja? Se, hvem det der er. Nej, kom herover. Kan du se, hvem det er? Hvem er det? Popular MMOs. Nå, ham. Emil, du må ligesom ikke... Ej. Du må ikke dræbe mig. Det var, jeg åbnede en T-blok. Sådan der. Okay, det her det er nogle ret sindssyge ting, jeg får mig lige nu. Mikkel, jeg har et halvt liv tilbage. Har du et halvt liv tilbage? Nej, Emil! Emil, du må ikke dræbe mig. Wee! Du sagde, du havde et halvt liv tilbage, eller hvad? Ja, nu har jeg 180, bazooka. Jeg døde selv der. Det var fordi, du ramte en af creeperne, som stod tæt på dig. Det tror jeg også, det var. Nå, så hugger jeg bare videre her, hvor jeg er, tænker jeg. Næ. Nå, okay. Emil, du må ikke dræbe mig. Whatcha? Sådan der. Aha, hvad er alt det der? Virus lollipops. Emil, du sprang ned min ting i luften. Ja. Altså Emil, jeg har så meget liv, så det. Prøv at kigge bagved dig. Kig bagved mig. Den der vil jeg gerne prøve at dø til. Okay. Hej, jeg hedder Emil. Hvor? Okay, du døde også af den, Emil. Sådan der. Nej, Emil. Nej, du er min, den der. Emil. Wow, prøv at se den. Ja, det er min, den der. Tak, Emil. Det var så lidt, Mikkel. Nej, se. Marie! Ej, du har også lige fået sådan en svær. Sindssygt. Okay, jeg skal have noget bedre armor, tænker jeg. Du skal ikke bare komme og slå mig sådan. Og ja, du må heller ikke skade mig mere, Emil, fordi mit armor, det vil gå i stykker. Du har smadret mine bukser. Okay. Så der, kom så. Google armor. Det er ikke dumt. Endnu en hammer der. Ui, nogle Google støvler. Okay, hvad giver de? De er faktisk bedre. Sådan der. Oh my god. Se, hvad jeg lige har fået. Hvad har du lige fået? En gauntlet. Hey, jeg har også lige fået en gauntlet. Sådan der. Ups. Eller var det din egen, eller hvad var det? Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg heller ikke. Hvad skete der? Nej. Nej, hvad er alt det der, Emil? Emil, hvad er alle de der? Jeg skal nok hjælpe. Emil, ja. De er over det hele. Så der, vi springer om vej i luften, okay, Emil? Se, Mikkel, jeg kan flyve. Jeg kan da også flyve. Det opdager jeg først nu. Nå, men lad os lige få åbnet de sidste. Sådan der, hvad er der i den? Ikke noget, hvad er der i den der? Støvler. Potion. Det ser ud til, at der er en wither.
En wither? Ja, ikke mere. Nå, har du dræbt den? Ja. Okay, det var da altid noget. Oj, hvad var det der? Hvor kom alle de beacons fra? Ah, Mikkel. Det spawner lige i toppen af et... Hvad? Jeg har fået sådan en laserpistol. En laserpistol? Sådan der. Hvad? En laserpistol, siger du? Prøv lige at tjekke den her ud. Jeg har fået sådan en laserpistol. Okay, der kommer lige en C4 ned, Emil. Sådan en der. Du må ikke skade mig, husk det. What? Hvad sindssygt. Nå, der kommer lige en C4 derovre. Sådan der. Sådan der. Vi skal sådan set bare lige åbne vores ting her. Hej hej, Emil. Ja, hej hej. Sådan der. Jeg har 22 tilbage af dem her stadig. Ui, det er ikke dumt det her. Prøv at se mit svær. Prøv lige at se mit svær. Au. Emil. Det må du da ikke. Det var nogle unlucky potions. Sådan der. Hvad er der i den kiste der? Ej, det gider vi ikke. Sådan der. Burpil. Det kan man altid bruge. Au. Ej, hvorfor har vi nogle gode ting? Eller det gør jeg i hvert fald. Det gør jeg faktisk også. Spørgsmålet er bare, altså vi skal bare bruge det på den rigtige måde, hvis du forstår. Ej, Mikkel? Ja. Sådan der måske. Sådan der, nej. Sådan der. Hvad jeg har der? Sådan... Der er withers! Er der withers? Ja, og hvad er det? Det var da ikke så godt. Okay, Mikkel, jeg er snart klar. Jeg er også meget snart klar. Jeg har 4 lucky blocks tilbage, og så er jeg ready. Kan du se, der står noget på skærmen? Om der står noget på skærmen, hvad mener du? Hvad mener du? Der står bare noget på skærmen. Nej. Der blev du lige snydt, hva? Sådan der. Okay, jeg er ready. Jeg er klar. Jeg er faktisk helt klar. Er du klar? Jeg er mere end klar, Emil. Det tror jeg ikke på, Emil. Jo, du forstår slet ikke, hvor klar jeg er. Undskyld mig. Næh. Jeg er ligesom nok lidt mere klar, end du er. Nej. Det er jo desværre ikke, Emil. Jo. Nope. Sådan der. Jeg er... total klar. Er du total klar? Jeg er mere end klar, Emil. Hvad hvis jeg siger, at jeg ikke er klar endnu? Ja, så ved jeg ikke. Jeg har fået en hoppepude. Og der sprang den så i luften. Har du fået en hoppepude? Ja, det fik jeg, men så hoppede jeg på den, og så var det en fælde. Ja, okay. Så sprang jeg i luften. Okay, Emil. Jeg er klar. Så hvis du bare lige teleporterer til mig. Emil, teleporterer du til mig? Ja, jeg skal bare lige åbne mine her. Hvad med den her? Au! Hvad var det der for noget? Jeg tager lige nogle billeder. Sådan der. Okay. Jeg er klar, Emil. Er du klar? Det var nice. Okay, Mikkel, jeg er uovervindelig nu. Nej. ikke mod mig. Så kom hen til mig, Emil. Teleporter til jamen, mig. Jeg kan så... næsten ikke engang se min skærm, Emil. Det, jamen, bare teleporter til mig, Emil. ja. ja. Kom nu, Emil. Øj, du er det dig, der er helt deroppe i luften? er det dig, der er helt deroppe? Men det er fordi, Mikkel, at jeg er ikke helt klar endnu. Ej, hvad er det der? Okay. Nå, jeg er klar, Emil. Bare kom. Jeg er klar, Emil. Jeg har fået sådan et teleskop. Et teleskop? Ja. Okay. Og så har jeg fået sådan en missil, hvor jeg kan styre den selv. Okay. Ej, det har jeg ikke, Mikkel. Jeg vil bare se din reaktion der, du ved. Ja. Kender du ikke det nogle gange? Men det er fordi, jeg har nemlig fået sådan en missile-ting.
som jeg kan styre selv? Det tror jeg ikke på. Nej, det passer heller ikke. Emil, kom nu, vi skal kæmpe. Vi skal finde ud af, hvem der skal være dagens Lucky Block Master. Emil! Det er faktisk et godt spørgsmål, hvem det bliver. Jamen, kom nu. Okay, sådan der. Hold det, vent. Hvordan er det, du ser ud? Ser jeg sjov? Men hvad? Okay. Stil dig derhen, Emil. Au. Nå, stil dig derhen. Er du klar, Emil? Ikke lige nu, vent. Okay, jeg skal lige se hurtigt her. Uoppa. Sådan der. Så der, jeg er klar, Emil. Er du klar, Emil? Se, det er min laserpistol. Jamen, er du klar, Emil? Ikke endnu. Okay. Bare sig til. Okay. Fordi jeg har faktisk en gave til dig. Har du en gave til mig? Ja. Hvad er det? Vil du have den? Ja, altså ikke skade mig. Værsgo. Okay, er du klar? Ja. Jeg vil faktisk bare gerne lade dig vinde, så det var derfor, jeg gav dig den der. Nå, det var sødt af dig. Ja, er du klar? Ja, 3, 2, 1. Så skal du også bruge den, Mikkel. Fordi jeg elsker TNT. Og okay. Den der, den springer nemlig mig i luften. Okay, go! Wahoo! Hvad? Du er sindssyg, Emil. Sådan der, Emil. Emil, hvor er du? Du ramte mig. Wow. Yes, jeg vandt. What? Oh my god. Mikkel, jeg vandt. Ja, det gjorde du. Prøv at kom hen til mig. Mikkel, jeg vandt. Ja, det gjorde du. Mikkel, jeg vandt. Det havde du bare slet ikke regnet med, eller hvad? Næ. Okay, prøv at komme hen til mig igen, Emil. Mikkel, jeg vandt. Og til... Ja. Tillykke med at være Lucky Block Master i dag. Ej, tusind tak, det blev du nemlig sit, Mikkel. Det der, det gør man ikke. Hvad har dit svært der? Det har bare 1200 attack damage. Sådan noget har jeg slet ikke, jo. Åh. Oh. Ja, okay, jeg har den her. Jeg ved bare ikke, hvor god den er. Hvorfor brugte jeg ikke den? Og jeg har endda en, der er bedre end det. Hvad sker der? Ej, hvad? Nå, okay. Nå, anyway. Tillykke, Emil, med at være Lucky Block. Tusind tak, du. Jamen, det var så lidt. Og, ja, vi håber, I kunne lide den her video her. Og husk at se med i vores video, der kommer op i morgen. Den bliver fuldstændig sindssyg. Ja, husk at skrive et navn til ham manden på skiltet der, nede i kommentarfeltet. Og, husk, at der er jo den 23. november, altså her på fredag, der er der Black Friday på vores hjemmeside og Minecraft-server. Så der kan man spare en masse. Men ja, der er link nede i beskrivelsen til det, og vi håber, at vi ses derinde. Ja, det håber vi. Og husk på at subscribe til vores kanal og blive medlem af Trierfamilien. Hvis du gør det, så har du muligheden for at komme op på skærmen, ligesom den her person her. Og ja, altså det eneste, du skal gøre, det er bare lige at trykke på den røde subscribe-knap og på klokken. Ikke også, Emil? Yes, sir. Yes. Og det, altså, du kan trykke subscribe ved at klikke lige her. Og så kan du se en af vores andre videoer, som er mega cool. Tryk på den her for at se den. Og så kunne det være mega nice, hvis vi kunne ramme over 1000 likes. Kunne det ikke? Husk at være god mod hinanden, der skal være plads til alle. Vi ses! Vi ses!